Hvorfor tror du, at kropskulturen er blevet så krops- og udseendefixeret, som den er? Det tror jeg da, det er fordi, at folk de begynder at gå op i træning og fitness og mode og sådan noget. Det der modefirmaer, de går meget op sådan noget. Altså, jeg tror, der er mange flere, der begynder at træne, hvis man nu for eksempel tager, jeg kan 60 år tilbage. Jeg ved ikke hvorfor. Når nogen nok bare gjorde det, så tænkte de nok, det så da meget godt ud, så de bare begyndte på det. Og lave konkurrencer med det. Ja, på grund af alle de modeller på nettet. Det ved jeg ikke. Det er nok noget med sociale medier at gøre. Ja, det ved jeg ikke, fordi nu har folk måske først lagt mærke til, at de fede bliver mobbet. Så ja, det er jo mit svar på det. Ja, jeg tror, det har meget med medierne at gøre. Det er kun københavnerne, der går op i det. Vi her i Brædstrup gør ikke. Hvad synes du om, at unge er begyndt at træne i en sådan ung alder, som for eksempel 7-årsalderen? Det er det med tidligt. Det er 7, det er tidligt. Rigtig tidligt. Hvad synes du om det? Ja, det er sgu ikke så godt. Ja, det er vel fint, at I går op i noget sundhed og vil gerne se fint ud. Personligt har jeg ingen mening om det. Det ved jeg ikke. Det synes jeg, det er fint nok. Ja, det er jo måske lige tidligt nok. Ja, ikke? Ja, det er det måske. Det må de gøre i skolen. Det er skolelærerne, som vi gjorde det. Det er måske lidt for tidligt. Jeg synes 12 år, det er sådan, at det er noget af det tidligste, man burde. Måske 11, det ved jeg ikke. Ja, det er voksne, der skal vise ansvar. Det synes jeg er fint nok, hvis man kan styre det. Fordi man skal gøre tingene rigtigt, synes jeg, når der er sådan. Fordi der er rigtig mange, der laver øvelserne helt tosset. Så jeg synes, det er fint, og det er godt, at man kommer ud og får sig rørt. Og hvis det er måden, man får det gjort på, så synes jeg, det er fint. Jo, men det er vel fint nok, hvis de gerne vil det. Som, ja. Ved du, hvad sportens seksualitet og metroseksualitet er, og synes du selv, du er påvirket af det? Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Nej, jeg går ikke op i sådan noget. Okay. Nej, det vidste jeg ikke. Og jeg ved nogenlunde, hvad det er. Jeg har i hvert fald en fornemmelse af, og nej, det synes jeg ikke selv, det er påvirket. Jeg kan ikke huske, hvad metro er. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Du spurgte, om jeg vidste, hvad det var. Det vidste jeg ikke. Hvad er det? Det er, at man går meget op i udseende og hvordan man ser det. Og hvad sagde du så påvirker det? Synes du selv, at du påvirker af det? Nej, overhovedet ikke. Nej, det skal ikke være. Ja, I har lige fortalt mig det, og hvad det hedder? Nej, jeg er egentlig glad. Okay. Hvad får du af næring i skoletiden eller arbejdstiden? 6 eller 8 stykker rugbrød og en sødmælk. Og nudel. Rugbrød med klap sammen. Med sådan noget spejlbøl og sådan noget inde i. Hvor jeg spiser grøntsager og kød og frugt. Det er det, jeg får i løbet af dagen. Kaffe, te. Der får jeg samtidig rugbrød med æg og sådan noget. Frugt spiser jeg meget af, grøntsager. Det er sådan varieret lidt. Samtidig noget smoothies eller bare yoghurt. Det er sådan Mest Rema, og så er til madpakken derhjemmefra, som indeholder alt, lige fra løbestegsmad til nødder. Altså. Hvad køber du, når du køber i Rema? Ja, det er nok mest sammen med cifre, og det er nok mest slik. Okay. Og eventuelt er til frugt. Det er meget sjældent, men det sker altså. Det er meget forskelligt. Madpakke hjemmefra, og skal ned i Rema på et eller andet drik eller et eller andet. Men det vil er til så vil Frederik låne mig en rugbrødsmad. Ja, er til nej, jeg får aldrig hans leverpostej med, så det er jo lige meget. Og så til så har jeg dog også nogle penge med, så smutter jeg i Rema, og så får jeg nogle kiks eller sådan lort. Hvad tror du, man kan gøre for at begrænse kropsfikseringen hos unge? Ja, det er svært. Det kan man ikke. Fordi unge, de vil gerne se godt ud, og man skal have det rigtige tøj på, som I selv siger også. Man skal se godt ud, og det skal man jo hele tiden, og man skal være stærk. Det kan I jo selv se, når I render rundt heroppe. I skal jo simpelthen give den gas. Jeg tror ikke, der er noget godt. Jeg tror bare, det er sådan, det er, og jeg tror, det er sådan, kulturen er at leve. Jeg tror, det er kommet for at blive det der. Det ved jeg ikke. Jeg gider ikke sådan en lille fed lille gut, der bare sidder og cola hver dag, eller drikker det. Bare lad dem spise, hvad de vil. Ja, det ved jeg vel ikke. Sammenhold, og så er folk måske ikke går
jeg er pænt ligeglad med, at hinandens udseende går mere op i sit eget. Det ved jeg ikke. Det er et svært spørgsmål. Ja. Ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det er et stort spørgsmål. Det ved jeg sgu ikke. Hvorfor er du begyndt at træne i fitnesscenter? Det gjorde jeg, fordi at jeg gerne ville tabe mig, og fordi jeg ville være sundere. Jeg tænkte, at det var tiden til at være det. Så. De synes, det er hyggeligt. Og det var lidt fordi, at mine venner gjorde det, så tænkte jeg, at det kunne være hyggeligt at træne sammen med dem. Tjek. Vær med på moden. Det er da hyggeligt nok, men også det sociale fællesskab, ikke? Er det primært for dit velvære eller dit udseendes skyld? Altså, jeg har noget tid, der alligevel skal jeg slå ihjel, og så mig og Sifra, vi kom frem til den aftale, at de penge, som vi var brugt på pølsevogn, der kunne vi lige så godt bruge lidt mere fornuftigt, så vi valgte at købe et fitnesskort. Det synes jeg bare, at jeg var røv. Og det er fordi, at jeg har et problem med mit knæ. Det skal jeg træne muskler op rundt af, fordi ellers så, hver gang der er noget, der kommer spiller imod det, så begynder det at gå rigtig meget ondt i, så skal man da træne musklerne op omkring, om det er også sådan lidt godt. Hvordan var kropskulturen dengang, du var teenager? Den var den, altså, der var i hvert fald ikke ret mange overvægtige, kan jeg fortælle dig. Ikke min skole, eller der hvor jeg gik i skole. Jamen, du kan dyrke sport, ligesom håndbold, fodbold, gymnastik. Der var ikke noget, der gik fitnesscenter. Dengang, hvad var den store grund til, at der var så mange, der dyrkede sport? Altså i dag der er det jo rigtig meget med, at folk, fordi at man gerne vil have en sixpack og have store arme og sådan noget. Jeg tror, det var interessen for spil. For velværet også? Ja, eller? Tror jeg også. Ikke så meget som for udseendet? Nej, det tror jeg bestemt ikke. Okay. Jeg tror ikke, vi gik op i det. Fordi vi rørte os på en anden måde. Vi var ikke så stillesiddende, vi skulle ud. Hvis vi skulle være sammen med vores venner, så havde vi jo ikke mobiltelefoner eller internet, som man har i dag. Så skulle man bevæge sig og cykle og sådan noget. Så jeg tror, det er lidt anderledes derude. Selvom det ikke er så langt til Chile. Vel?